aortadissektion eller akut aortasyndrom. Man deler det op i dybest set to dele. Fire dele for så vidt. Enten A-dissektion eller B-dissektion. For A-dissektions vedkommende, der er ascendens inddraget, og for B-dissektions vedkommende er descendens inddraget. En A-dissektion kan sagtens have en B-komponent, men den kan også være isoleret til udelukkende og ligge i ascendens. Arcus som sådan kan også være involveret. Man kan sagtens have en B-dissektion, som starter som sådan og udvikler sig retrograd til en A-dissektion over arcus på den måde her. Hvilke patienter er der tale om? Alle. Så der er ikke noget, der karakteriserer de her patienter forud for det her, som udelukker, at de kan have en aortadissektion. Hyppigt vil man se patienter med historie for hypertension, måske aortaaneurisme eller dilatation, ektasi. Bikuspid aortakarp prædisponerer også til det. Der vil være en vis familiær ophobning. Man ser også hyppigere hos folk med bindevævslidelser, især Marfan og Loristitis og den slags aortadissektion, og incidensen stiger også med alder. Men det her, det er jo ikke eksklusivt. Det her, det gælder jo stort set alle sygdomme, som vi beskæftiger os med, som kan give kredsløbspåvirkning. Der vil de her karakteristika, de vil være en del af den pakke. For aortadissektions vedkommende, der er det meget spændende. Det gælder nok alle sygdomme. Men jeg synes i hvert fald, at det her, det er sådan en sygdom, som er karakteriseret med, at hvis vi kan se, hvad den påvirker rent patofysiologisk, så kan vi forudse, hvordan patienten vil have det. Så patofysiologien og den kliniske præstation, synes jeg meget ofte, med den øget viden, vi får med scanninger, både ekokardiografi og CT-scanninger osv., faktisk gør, at de to ting er meget i overensstemmelse med hinanden. Hvad kan der ske, når man har en aortadissektion? Jamen, alt kan ske. Hvad er det, der er farligt? Det, der er farligt, det er, at man enten rumperer til perikardiet og får tamponade og bliver meget kredsløst påvirket af den årsag, at man rumperer til pleura, bløder ud, bliver hypovolem, eller man rumperer til peritoneum, og det samme sker. Der kan også ske det, at dissektionen, når den bevæger sig igennem aorta, at den ligesom aflukker nogle af de kar, som afgår fra aorta. Det vil sige, at man får det, man kalder malperfusion. Afskæring eller aflukning af vitale kar. Hvis det sker til koronararterier, til de braksofale arterier, til nyrearterien eller til arterien til tarmen eller eventuelt interkostal arterier, jamen, så kan vi få nogle problemer, og vi får nogle symptomer, som afspejler det her. Så er det klart, at hvis dissektionen den strækker sig hele vejen ned i aortaroden, så kan aortaklappen blive påvirket. Dissektionen slutter i reglen der. Den fortsætter ikke ned i myokardiet. Det er i hvert fald meget sjældent, og jeg har faktisk aldrig set det. Det kan den gøre. Men den slutter i reglen der, og så ødelægger den altså aortaklappen, når man får akut aortainsufficiens, som jo også kan give kredsløbspåvirkning. Så med andre ord, at alt kan ske, alle billeder kan ses. Det minder lidt om syfilis, det her, ikke også, på en måde, af aortadissektion. Den kan efterligne alting, som har noget med kredsløb at gøre i hvert fald. Det kan efterligne akut koronarsyndrom, og hvis vi tænker på hyppighed, som du var inde på, så er det jo det, man selvfølgelig må beskæftige sig med først. Man skal nok passe på med, som Jesper også var inde på, bare at pøse pladehæmmer på dem, eller blodfortyndende i al almindelighed. Det gør det lidt sværere at operere dem for aortadissektion på et senere tidspunkt. Akut lungeemboli, naturligvis også en væsentlig differentialdiagnose. Apopleksi ved aflukning af karen op til hovedet. Det er en meget hyppig, et meget hyppigt bifund. Og mange af vores patienter, eller nogle af vores patienter, kommer fra neurologiske afdelinger, hvor de er udredt for det forinden. Akut arteriel insufficiens, det er jo det samme billede, eller principielt det samme billede. Der kommer patienterne så bare fra karkirurgerne i stedet for med en kold arm eller et koldt ben. Nyresten, for at det ikke skal være løgn, kan være en præsentation. Eller patienter, som er mistænkt for nyresten. Jeg har en case lige om lidt. Akut abdomen, det giver sig selv. Hvis der er aflukning af de tre, eller et af de tre kar, eller nogle af de kar, som går til abdomen, så kan man få iskemiske smerter fra abdomen og problemer derfra. Man kan få tværsnitssyndrom. Og så kan man selvfølgelig bare præsentere sig generelt som en slatten patient, som er i chok, uden at vi i øvrigt ved, hvad det chok kommer fra.
Her har vi sådan en tomskanning af en, en patient på faktisk præcis 50 år. Er der noget usædvanligt i den tomskanning? Hvis I siger nej, så er det helt fint. Nej. Der er noget usædvanligt. Det kan være, I kan se det nu. Nu er der kommet kontrast i scanningen, og vi kan se, vi har aorta her, og der er en flap der, som ikke skal være i aorta. Det er en dissektionsmembran. Kan I se den på det første billede? Ja, det kan man faktisk godt. Men man skal lige kigge efter, ikke? I kan godt se, at der er lidt kalk her. Kalken i karrene sidder i intima. Det er et plaks, der sidder i intima, som forkalker. Og det der, det er sådan et indirekte tegn på, at, at man faktisk har en dissektion. Men det der, så skal man altså... Det skal ikke være, om jeg så må sige, akut radiologi midt om natten for at opdage det der. Men altså, heldigvis, så bliver der også puttet kontrast i. Tror I, de to billeder er taget samtidig? Nej, det er de faktisk ikke. Det her billede, det er taget den 15.11., da patienten kom ind med flankesmerter og ubehag og blev diagnostiseret som havende i en nyresten. Den fandt de jo så ikke på scanningen, så den måtte være passeret. Den her, den scanning, den er så fra 2 måneder senere, den 8.1., da han kom ind hemodynamisk ustabil med sin aortadissektion. Han havde så fået en dissektion mere oven i sin tidligere akutte aortadissektion. Det her, det fortæller os flere ting. Det fortæller os, at aortadissektion er en sygdom, som kan være svær at diagnostisere, medmindre man går hele vejen og laver for eksempel som her en kontrast-CT for at underbygge den ekokardiografi, som Jesper lavede først. Det fortæller os faktisk også, at der vil være en del patienter, som går rundt ude i livet med kroniske aortadissektioner, som ikke er diagnostiseret. Der vil også være en del patienter, som dør, før de overhovedet kommer til os. Og det gør det lidt vanskeligt, og det er det med perspektiv, jeres perspektiv, mit perspektiv, patientens perspektiv, hvis patienten allerede er død i forvejen, eller hvis patienten har haft en ikke erkendt aortadissektion. Det er lidt spændende. Hvad skal man gøre som primær behandler? Hvad skal man gøre? Hvis de har chok, så skal man understøtte deres kredsløb efter de retningslinjer, som findes. Man skal nok, når patienter kommer og har tegn på generaliseret dårlig kredsløb, det vil sige, at de kan have påvirket sensorium, de kan have tegn på malperfusion, de kan have tegn på hypovolemi, så skal man nok have den her dissektionsdiagnose in mente, og man vil gerne på en eller anden måde ekskludere den. Fordi det er ikke den hyppigste, men det er nok den, der har størst konsekvens trods alt. Når diagnosen hæves, hvad skal man så gøre? Man skal gøre det samme. Man skal understøtte deres kredsløb. Man skal nok tænke på, at man ikke skal have, hvad skal man sige, sat deres blodtryk alt for højt, fordi det kan forårsage, at dissektionen den rumperer, og det bliver en ukontrollabel situation. Hvad skal de her patienter, de skal behandles, hvis de har A-dissektion? Vi ser her spontan forløbet af patienter med A-dissektion. De dør som fluer til at starte med. Til gengæld, hvis man overlever de første 14 dage, så har man faktisk en rigtig god prognose. Vi behandler dem alligevel, hvis vi opdager dem. Hvis man har en B-dissektion, så har man en langt bedre umiddelbar diagnose, men til gengæld, så bliver man, om jeg så må sige, høstet på den senere bane. Jeg kan ikke helt redegøre for, hvorfor de to kurver ikke er fuldstændig identiske. Jeg kan i hvert fald ikke redegøre for det på kort, og være kortfattet samtidig. Hvad skal man gøre? Man skal sørge for at løse de problemer, som er farlige. Hvad var det, der var farligt? Det var blødning, det var malperfusion, og det var klappen. Så det vil sige, at man i virkeligheden bare laver en slags kirurgisk triage. Man sørger for at fjerne det sted, hvor aorta er gået i stykker. Så redirigerer man blodet, sådan at blodet løber til det sande lumen og ikke til det falske lumen. Og på den måde, så har man i de fleste tilfælde dirigeret en A-dissektion over en B-dissektion. Så man har ikke helbredt patienterne, men man har sørget for, at de overlever, om jeg så må sige, dagen. Ham her,
han hedder noget andet, men nu kalder vi ham Jesper. Han var 50 år, og det vil sige ret tæt på min egen alder. Og jeg er faktisk gået hen og blevet gode venner med ham efterfølgende. Han var en meget aktiv mand, både i sit erhverv og også, også fysisk. Og han er faktisk tilbage i fuld vigør. Men han har en B-sektion stadigvæk. Så igen, hvad skal man gøre? Man skal gøre præcis det samme. Man skal have diagnosen in mente. Man skal have stillet diagnosen. Og hvordan gør man det? Det gør man ved ekko, enten transtorkal eller transesofagal. Transtorkal er nok det bedste. Og så skal man have en CT-scanning med kontrast. Og så skal man have ringet til en kirurg.